Hej YouTube! Yeah. Ja, okay. Ja, mit navn er Pingo, og jeg spiller sammen med Oliver. Vi spiller... ja. Okay. Ej, pis, men jeg har læderarmor. Det ser ikke særlig godt ud. Jamen, Jamen, jeg kan jo ligesom ikke følge med dig, men jeg er pisse langsom. Okay, Oliver, jeg er cirka... Hvad skal vi sige? Jeg er cirka... du gik ind i et træ der. Hallo, prøv lige se her, Oliver, med det til hvis mongol, hvis der man gør sådan her... Au for satan, jeg kan ikke komme videre. Ja. Jeg kan ikke komme videre for satan der. Jamen, så er man da også noget af... Så er man da også noget af noob, hvis man ikke kan finde ud af det. Hallo, jeg skal lige tjekke, om jeg kan slå dig. Nå, det kan jeg åbenbart godt. Du må godt lige slå mig en gang. Bandere. Fanden. Jamen, nej, jo, undskyld, jeg kan se det. Jamen, undskyld. Jamen, nej, han er sgu da, han er diarmor, han ikke? Nej, det er bare en del af hans skin, er det ikke? Dø din lort. Hey, sejt, han står AFK. Okay. Vi lakkede ham. Hallo, det er sådan mongol ondskabsgrin. Ja. Okay. Okay, styr mig. Jamen, Oliver, jeg styrer mig altså altid så meget jeg kan. Okay, vi skal lige. Hvor blomster, dem skal jeg lige til hjem til min oldemor. Det dufter godt. Ja, dem har jeg fra de der gameplayers.dk der. Den dufter godt. Ja. Nej, det er det ikke. Ja, der er sjove videoer, det er gode. Indgangen! Okay, Oliver, vi skal crouche, på grund af at så kan de ikke se vores navn særlig godt. Okay, vi gemmer os herovre, okay. Hvad er der stripperstænger? Ja. Oliver, kig lige på mig. Ej, det er alt for sexy til YouTube. Shit, der er en lige i nærheden. Han hedder Adam 1020. Et sværd. Okay, hallo Oliver, der er en mongol herude. Han gik. Okay, crowds nu det. Shit. Okay, vær meget rolig. Okay, han er ej, hvor er det kedeligt. Jeg vil bare så gerne have mit mongolgrin igen. Det er så sejt. Hvor er du rendt hen? Hvor rent? Ja. Ja, det er jo alt for voldeligt. Shit! Der er en zombie! Sejt, han døde. Hallo, vi pauser lige begge to videoerne. Er du klar? 3, 2, 1. Så mig og Oliver tilbage. Ja, jeg havde kun lige pauset videoen, men Oliver han har lige startet en ny episode. En kiste skal jeg kigge i. Ej, hvor spændende, en knap. Hallo Oliver, det kan være at vi kan Hallo Oliver, det kan være at vi kan bruge den til nogle jerndøre, man måske ikke normalt kan komme ind i. Ja, så derfor så skal vi skjule den, altså. Ja, jeg er lige udenfor. Ej, så tror de jo, vi cheater.
Vi cheater. Ikke. Ja. Okay, men jeg pauser lige videoen, indtil vi finder nogle flere ting. Ja. 3, 2, 1. Hej igen alle sammen. Og så er mig og Oliver tilbage. Vi går ovenpå op ad trappen og... Ja! Ja! Oj! Sejt. Privat! Og hvad? Hallo Oliver, vi skal lige have et privat rum her lidt for os selv her, ikke? Okay, så mangler vi kun lige nogle gas til os, så er det godt. Og du ved ikke, om det er de gas til os. En diamant, Oliver! Nu mangler vi kun en pickaxe. Den vil jeg smadre. En giant zombie, er der de der mutant zombies der? De er cool, de er cool. De er så cool. Jeg bliver så liderlig, når jeg ser dem. Ja, mad. Hvorfor tager du? Ej, Oliver. Ej, jeg skal... der er en kiste mere herovre. Ej, tusind tak, Oliver. Et æble! Og rotten flesh. 2 æbler. Awesome. 2 æbler. Det vidste jeg jo simpelthen bare ikke. Sejt. Skal vi læse den ene under igen, hva'?